Jeg har som det første, ud fra min problemformulering, hvorfor vandt Trump det amerikanske valg, valgt at undersøge, hvilke stater der primært har stemt på Trump og staternes velfærd og befolkning. Jeg vil gå ud for bilagene og primært andet statistisk materiale, hvor jeg sætter fokus på de 4 stater, hvor Trump procentvist har fået flest stemmer, og Texas, da det er en kendt republikansk stat. Jeg vil derefter redegøre, hvorfor at staternes velfærd og folkets identitet har indflydelse på, hvem man stemmer på. Jeg vil sammenligne de 5 stater og få et generelt overblik over, hvilke befolkningsgrupper, som har den største tendens til at stemme på Trump. Og til sidst vil jeg diskutere, hvilke fordele staterne vil opnå ved at vælge Trump som præsident. Jeg vil altså sætte fokus på de vigtigste hovedpunkter i befolkningen og i Trumps politik. Så jeg starter ud med at undersøge, hvilke stater, der primært har stemt på Trump og staternes velfærd og befolkning. USA er en føderalstat, hvilket er væsentligt for, hvad staterne mener og hvem de stemmer på. I sidste ende handler det ikke om, hvor mange stemmer man får, men hvor mange valgmænd præsidentkandidaten får. Ud fra bilag 1 viser der sådan nogle meget klare tal. Wyoming er den stat, hvor Trump har procentvis fået flest stemmer, altså 70% af befolkningen, efterfulgt af West Virginia, Oklahoma og North Dakota. Jeg vil derfor kigge på Wyoming som det første, og at jeg har fundet noget fakta ud fra siden ig.ft.com, og det siger, at Wyoming altid har været en meget stærkt republikansk stat. Deres befolkning for afrikansk-amerikanske er kun på 1,4%, og der er 9,9% latinamerikanske, og også kun 25,1% af staten er collegeuddannet. Altså staten ligger langt under gennemsnittet, eller ikke langt, men under gennemsnittet i alle disse kategorier, bortset fra 5,3% af arbejdsløse, hvilket er over gennemsnittet. West Virginia kommer lige efter med 69% af befolkningen, som stemmer på Trump. Jeg har igen fundet de her fakta fra ig.ft.com. Og West Virginia er meget lignende Wyoming på mange ting. De har en høj arbejdsløshed, en lille afrikansk-amerikansk og latinamerikansk befolkning og få collegeuddannede. Disse karaktertræk går igen i Oklahoma og North Dakota. North Dakota har dog en meget lav arbejdsløshed. Texas, hvor Trump fik 53% af stemmerne. Grunden til, at de måske har fået så få stemmer, kan have betydning, at de har mange latinamerikanere, og derfor kan det give en lavere procent. På hjemmesiden infoplease.com fortæller de lidt mere uddybende omkring staterne. Og det jeg fandt til fælles for dem alle sammen var, at de generelt havde en lav minimumsløn, og mange voldelige forbrydelser bortset fra Wyoming. Og så har de en rimelig indkomst om året per indbygger, men ikke en imponerende, og ingen af dem ligger i top 10 for de klogeste eller hverken sundeste stater. Så alt i alt er det primært gennemsnitlige hvide mennesker, der har stemt på Trump. Nu vil jeg redegøre for, hvorfor statens velfærd og folkets identitet har indflydelse på, hvem man stemmer på. Som nævnt er det primært hvide. Det kan man se i bilag 1, hvor en af pointerne kan være, at der er stor fokus på immigration og indvandring til USA. Trump siger f.eks., at han vil bygge en mur til Mexico og viser mange tegn på vrede og racisme mod blandt andet muslimer. Det har blandt andet haft en stor indflydelse i Wisconsin, Michigan og Pennsylvania. Og det er stater med en hvid arbejderklasse, der primært stemmer på ham. Han har derfor fået mange demokratiske stemmer over på sin side ved den her politik. Det er også noget, man kalder divide and conquer strategy. Som det også er sagt i bilag 2, hvilket er endnu en pointe, er choice not an echo. Det er ikke en politik som den traditionelle konservatisme brugt hos det republikanske parti. Trump bruger en meget mere racebevidst nationalisme. Hadet mod en meget bestemt folkefærd kan virke lidt som Hitlers tid i 30'erne, hvor han gjorde det samme med at sige nogle stødende ting og vække en vrede befolkning. Også den del, som vi nemlig ikke har ført så hørt før. Dog var Hitler meget mere strategisk, end Trump er. Og det leder derfor til min næste konklusion, nemlig, som man også kan se i bilag 4, han bruger populismen
og får det ind i sine kampagner, og han rammer derfor en bred del af befolkningen, da han taler på en måde, som kan forstås af den almindelige amerikaner. Og som sagt, så er mange af hans vælgere ikke så veluddannede. I bilag 2 citerer jeg: Trump gjorde politikken nem at forstå, derfor rammer den en del af befolkningen, som måske ikke før har stemt. Han bruger meget få politisk svære ting i sine taler, og kommer med nogle meget nemt forståelige hovedpunkter. Ved at udnytte populismen i hans kampagne, drager han også det postfaktuelle samfund ind, som de nævner i bilag 3. Hvor de siger, at Trump udnytter det postfaktuelle samfund. Det betyder, at politikere kan lyve mere uhindret og på den måde skabe den virkelighed, der passer dem bedst. Altså folket tror på, hvad Trump siger, ud fra at han er en autoritet, og han fortæller om sin erfaring inden for sin business og tror, at han kan drage det ind i politik og være en god præsident. En tredje grund kunne være så enkelt, at folket elsker hans stil. Det nævner de også i bilag 1, hvor de frygter eller nævner, at det kan betyde, at der kommer flere berømte politikere i fremtiden. Og der er ingen tvivl om, at Trump bruger en meget anderledes stil, og det opnår en anden forbindelse til republikanerne, som man ikke har set siden Ronald Reagan. Han bruger også det, man kalder en anti-establishment-strategi, hvor han bruger Clintons erfaring imod hende og gør det til noget negativt at holde fast i normerne, men til noget positivt at tænke nyt. Clinton har på samme tid også været rigtig dårlig til at føre valgkamp imod Trump, da hun hele tiden har gjort det på den gammeldags måde. De siger også i bilag 2, at det er en dyd at være ubehagelig over for sine modstandere. Jeg vil her diskutere, hvilke fordele staterne vil opnå ved at vælge Trump som præsident. Det staterne håber, de vil opnå ved det, er noget nyt. De vil væk det gamle, og de vil have noget nyt, og noget, der er let forståeligt. Ikke kun nu, men også i fremtiden. Og så har valgkampen været spændende, det har været rent mudderkast, men det har været mere interessant at se på, end mange af de valgkampe, hvor det udelukkende handler om politiske ting. Staterne håber derfor på, at de kan se noget nyt i fremtiden, frem for den ellers republikanske konservatisme. De har også et ønske om mindre immigration. Der er frygt for den stigende globalisering. Som nævnt er der mange arbejdsløse i de stater, som har stemt på Trump. Globalisering rammer de arbejdsløse, som har mistet jobs, eller ikke kan få jobs på denne baggrund, at der kommer meget høj immigration og mange indvandrere, som tager deres jobpladser. Han har derfor fået en uhørt befolkningsgruppe til at melde sig. Det leder til, min tredje konklusion, at han gerne vil have et selvstændigt Amerika. Mindre udlandssamarbejde, fordi han tror på, at de kan gøre det hele selv. Igen også lidt eller den amerikanske drøm, som er et fænomen fra 1931, hvor han vil gøre det med at sænke skatterne og have mere fokus på USA og genopleve den amerikanske drøm. I min konklusion vil jeg konkludere, at som sagt er USA et føderalt land, og derfor er statens befolkningstype vigtig. Det handler om vinderen af valgmænd, så vinderen af flest stater. Det er vigtigt at ramme en så stor befolkningsgruppe som muligt, og her har han valgt klogt ved at ramme det primært den hvide arbejderklasse. Og han har opnået dette igennem flere af sine kerneværdier og hans populistiske tilgangsmåde. Han behøver ikke tale sandt, da han kender og udnytter det postfaktuelle samfund, og hans skiftende meninger betyder ikke noget i sidste ende, da folket godt kan lide hans stil. De kan lide det nye, og de vil ud med det gamle, og de kan lide, at han ikke er politiker og ikke uddannet til det, men han har en anden form for erfaring bag sig. Og derfor rammer han befolkningsgrupper, som før har følt sig uhørt, og han snakker til en svækket del af befolkningen. På samme tid giver han også nogle fordele til de rige, ved skattelettelser og mindre pres for globaliseringen. Så alt i alt har han gjort nogle gode valg ved at gå efter de befolkningsgrupper, som han har gjort.